Mus. Der findes to arter mus i skoven. Skovmus og halvskovsmus. Disse to arter kan være svære at skille fra hinanden. De er begge ægte mus med kendetegnende store ører og øjne. Desuden har de lange fjeldere på snuden, en lang hale og et mørkt brun krøn, men lys på siden. Førhen havde man den opfattelse af,
Mm-hmm.